Hej og velkommen til NGD. Niklas her fra Bøfmøller og Jens. Jeg vil spille lidt Black Ops 2. Det er i dag. Så jeg håber at I lige kigger lidt med. Ja. Men jeg spiller noget hardcore Team Deathmatch, som jeg stoppet. Yes. Så det er jo fint nok at spille lidt en gang imellem. Noget deathmatch og noget der. Så det er jo ikke dårligt, vil jeg sige. Så ja. Jeg tror jeg vil tage et game mere. Måske noget gun game. Ja, jeg tror jeg tager noget gun game. Så kan I se lidt gun game. Jeg tror lige, at Greater in Clash, jeg har den der MSMC, der, den har jeg lige fået et Target Finder til. Så det tror jeg, I vil have sat på den ene her. Ja. Ja, det tror jeg, jeg gør. Går vi sgu bare lige herover. Jeg har jo købt sådan, jeg har nogle ekstra classes. Og så sætter vi, hvis vi sætter på, vi sætter... Så den der, og så sætter vi den der, og så tager vi Prima Gunfighter, og så sætter vi en anden laser sigte på. Sådan der, der kan vi tage den der, og vi kan... Her kan vi sætte hardline, og vi tager noget... den der, og vi tager... den der. Så kan vi lige sætte den der. Bum. Og så lige have nogle kamos. Vi tager noget graffiti, og den der får noget afterlife. Bum. Så går vi herned, så tager vi den der MC der. Og så kan vi lige sætte target finder på. Og vi kan laser selvfølgelig. Så sætter vi sgu lige en Prima Gunfighter på der, og så tager vi... Ja, vi tager den der. Og vi... Sådan der, vi der, vi tager... Ja, vi tager den der. Den er fin nok, og så sætter vi bare lige så sigte på. Nej, vi tager... Kan vi... Der, så vi tror den. Og så skal vi have noget sniper. Vi tager en blister. Og vi tager den der, og vi tager den der. Og så sætter vi en primær på, og så sætter vi hov, der. Og så sætter vi en zoom. Hov. Zoom der. Og vi kan lige tage kammer til den også. Det bliver graffiti. Og så en der, der tager vi bare en RPG. Bum. Og det bliver afterlife. Ja. Scavenger, tager vi der. Dead Silent, når han så tager den der også. Og vi tager en Claymore. Nej, vi tager sgu en Sticky. Den er Semtex, hedder det. Så er vi sgu klar. Så tager jeg sgu bare lige noget Gun Game. Først. Ja. Må vi se, hvordan det går. Det går nok ikke for godt. Så god er jeg heller ikke. Men det får vi jo se, hvor god vi er. Eller jeg er på det. Så det her. Ja. Jeg ved ikke, om I har set min video her fra tidligere. Den der... med den anden hedder Info hedder det. Om det er lidt forskellige her i sådan fremover og sådan noget der. Ja, både hvor det er PBR og sådan noget der. Men bare se videoen, så ved I hvad jeg snakker om. Ja. Så
Ja, vi tager nok godt game. Og det er også dejligt, for det er fandme sjovt. Det er min yndlings spilmoder. Udover hardcore. Ja, okay, jeg døde så der, men det siger vi ikke til nogen. Plejer at være okay på. Nå, fuck. Okay, jeg dør altså to gange i træk. Og der fik jeg en. Det er også lækker. Ah, fuck. Ja. Jeg skal bare finde de der små svin, der gemmer sig. Jeg tror, der kommer en op. Nå, det gør han sgu ikke engang. Nu skal vi lige løbe lidt efter det. Ikke? Yes, vi fik ham. Ah, shit. Ah, for helvede. Altså, jeg vil bare lige sige, at jeg er ikke så god til Black Ops 2, at jeg vinder hele tiden og sådan noget. Men det sker engang imellem. Så det må jeg sgu lige leve med. Så ved I det. Ah, pis! Ja, jeg er kun 3 bagud for vinderen. Men en gang imellem, så vinder jeg da. Ikke lige hver gang. Men det sker. Så det er det lidt på. Sige. Jeez. Ved du hvad, jeg var fandme selv skyld i den der. Det var lidt bedre. Ah. BMW logo, hvad sker der for det? Ja, det. Sådan der, fik jeg ham fandme. Det er fandme dårligt, det der af mig. Hvad vil jeg sige? Ah. Ej, man! Ej, hvad fanden sker der for mig? Virkelig, jeg sutter lige nu. Nå. Ja, jeg fik ham, han fik også mig. Men det siger vi ikke til nogen. Ej, nu stopper det! Ej, nu kom... Ah, for helvede, hvorfor er jeg så dum at gå derop? Ja, sgu da min egen skyld. Ja, okay, der fik han mig. Han har fandme snart vundet det her lort, det game. Går i hvert fald ikke lige for godt, vil jeg sige. Det sker jo en gang imellem, ikke? Man konstaterer. Så... Det må bare lige... Det nåede vi ikke. Det var det. Game? Så...
men så tager vi bare lige noget... Ja, hvad skal vi tage? Skal vi tage noget... Ja, vi tager noget hardcore. Ja, det er sjovt. Når vi er kommet ind i bilen, så er vi nu. Mission almost complete. Ah, fuck. Be advised, hostile care package inbound. Zonda. Hostile war machine deployed. Fuck this. Where have you been there? Hvor det latterligt. Ej. Nå, vi vandt. Ja. Det var altid noget. Nå, men jeg vil sige tak, fordi I så med. Jeg vil... afslutte gamet her, og videoen, og let's playen, eller hvad man kan kalde det. Nok ikke lige frem en let's play, når at jeg ikke spiller et spil, hvor det er længere, sådan kan man sige, men ja. Det var i hvert fald et par games, så ja, jeg vil sige tak, fordi I så med.